Velkommen til denne udgave af Chart og Tanker per Børsluk 10. august 2012. Jeg har valgt til denne video at se lidt på det nok så berømte OMX C20 Index, om der er tale om en illusion, eller vi hører jo ofte i finansnyheder om, hvordan indeks har bevæget sig op og ned. Nu er C20 steget med, nu er C20 faldet med. Og ja, det kan jo så måske bringe glæde eller og forvirring i det ganske land. Så lad os tage fat. OMX C20, en illusion eller? Vi ser her på et monthly chart. Det er 10 år, og det er per børsluk her fredag. Det jeg har valgt at gøre, det er, at jeg er gået tilbage i tid, det vil sige til, inden vi fik vores finanskrise. Og vi har jo så et tal her, 496,30, og det kommer på denne her candle, og det var lukkekursen den 31. august 2007. Og efterfølgende, ja, så fik vi jo så noget finanskriseværk og faldt jo så brat ud over klippekanten. Og i dag, jamen, der er vi jo såmænd tilbage ved samme sted. Og så kan man jo undre sig lidt over, om det går så godt, at indekset retfærdiggør en sådan stigning, med tanke på, at her var vi højkonjunktur, og ja, huspriserne var i top, og ledigheden var i bund. Om huspriserne så er kommet tilbage på samme niveau, og om ledigheden er tilbage på samme niveau, og om, skal vi sige, det brede samfund i virkeligheden er tilbage på samme niveau, ja, det skal jeg levere op til jer at vurdere. Men i hvert fald, vi fik tagget de 496,30 her i løbet af denne her måned. Det var faktisk i løbet af denne her uge, for det ikke skal være løgn. Men det her, det var jo så OMX C20. Vi gør så det, at vi tager en tur igennem large cap emner, instrumenter på den danske børs. Det vil sige, at vi kommer kun forbi 22, fordi jeg har valgt at sortere Christian Hansen og Pandora fra. Så det bliver 22 instrumenter, vi kommer igennem. Her har vi så AP Møller, og vi kan se lukkekursen 31.8.2007 hed 71.500. Det er vi jo slet ikke nået tilbage til. Vi er sådan halvvejs deroppe af. Vi ligger omkring 43.000. Vi har Carlsberg her. Luk hed 594 tilbage i 2007, og vi er som end heller ikke kommet helt tilbage. Koloplast, jamen, den er jo så fordoblet i mellemtiden. Og ja, lidt fundamental analyse, er koloplast dobbelt så meget værd, som det var dengang? Er omsætningen steget til det dobbelte? Er overskud efter skat steget til det dobbelte? Ja, ind og kigge i regnskaberne. Danske Bank, også langt fra samme niveau. DNord, DS Norden, også langt fra samme niveau. DSV, den er så lidt over de 124,5. FL Schmidt, 516. Novo B. Ja. Yeah. Den er jo så mere end tredoblet, og de har jo så lige afleveret regnskab her i denne uge, og ja, ingen tvivl,
de tjener godt med penge, men er Novo 3 gange så meget værd? Novozymes, ja, den er jo så også over det niveau. Jeg skal lige sige for god ordens skyld, at Novozymes har jo været igennem et aktiesplit, og det er der korrigeret for her. Der er ikke korrigeret for udbytte. Det her, det er ene og alene charts, og de er hentet på NP Investor. Så det har I jo mulighed for selv at gå ud og lægge lejligt med, så frem der hvis I løster Top Danmark, jamen den er simpelthen også over sit niveau tilbage fra 2007, faktisk meget tæt på en all-time high. Tryk, den har så ikke kunnet følge helt med. Vestas, uhadada, 370 lå den på det tidspunkt, og den formåede simpelthen at fordoble sin kurs, inden den drejede rundt og rasnede ned i 2008, der hvor finanskrisen jo virkelig tog fat. William Demant, ja, den har jo så været oppe og lave en ny all-time high i forhold til det her, og vi kan jo se, at forrige måned, der fik vi et pænt lille horn på, og ja, denne måned er jo ikke færdig endnu, men den er rød, vi er faldet lidt tilbage. Jeg har så valgt at anskueliggøre lidt om det her med indeks og den illusion, som et indeks kan være med til at skabe. Nu har vi jo så lige set på nogle chart, og ja, ikke? Her har vi så oppe i toppen OMX C20, og vi kan se her tilbage den 31.8.2007 lukkede vi på 496,3, og nu her fredag lukkede vi på 489,16. Det her, det er så forrige fredag, altså for 5 handelsdage siden. Og de to tal, de svarer jo nogenlunde overens, og vi kan se, der er en lille difference her. Og vi kan se, at det her, det er for 5 dage siden. Vi er en lille smule oppe, men går vi tilbage til 2007, så kan vi se, at vi ligger med et lille minus, og skal stige med 1,46, så er vi som et på samme niveau som den 31.8.2007. Tager vi så enkelte instrumenterne, og der har vi jo så de 24 sat op i alfabetisk orden her med AP Møller B-aktien som nummer 1. Og det var jo så 71.500, og så sammenligner vi det ved kursen her nu, som hedder 40.760. Og så kan vi så herude se, at det var et tab på 30.740 kroner. Et tab på knap 43%, og hvad der så skal til af stigning for at komme tilbage til samme niveau. Ser vi i denne her lille boks her, så kan vi jo så se, at der er nogle stykker, som er steget. Coloplast, som er steget med 124%. DSV med lidt over 5%. GN Store Nord med en 41%. Novo, som jo så er steget med over 200%. Novozymes er stadigvæk lidt i plus, set i forhold til dengang. Top Danmark. Og så William Demant hernede. Og ellers så er resten, og det er jo som sagt 22 instrumenter, vi taler om, jo i minus. Vi kan jo gå ned til vores kære smertensbarn her, Vestas, og se, at der skal altså en stigning på over 1000% til, før vi er tilbage på samme niveau, og det var jo så 370 kroner. Det kommer jo så jo af, at den jo har tabt over 90
procent af sin kursværdi på de sidste 5 år. Vi kunne også have valgt at rense lidt ud i det her, så bare tage OMX C20-instrumenterne, men Christian Hansen er jo ikke med, og det samme gør sig gældende for Pandora, så det er jo selvfølgelig en lille smule svært. Så kan man jo så undre sig lidt over, hvordan kan det være, at OMX C20-indeks faktisk ligger på samme niveau. Kan det være rigtigt, at det er de få instrumenter, blandt andet Novo B, som i den grad har så stor indflydelse på indeks? Og ja, Novo B har en kolonorm stor indflydelse på, hvordan det danske C20-indeks ser ud, hvordan det bevæger sig op og ned. Og det er fordi, at det instrument alene udgør over 40% af indeks. Men det her, det var jo så, ja, skal vi ikke bare sige, for jer lidt at tænke over, fordi går det så godt, som det gjorde der tilbage i 2007, eller er vi udsat for lidt af en illusion, set i forhold til, hvordan det går derude i samfundet. Vi kunne jo også lige slutte af med en lille value investor test. Det her med at købe og holde. Og vi kunne jo forestille os, at vi havde købt en aktie i hver af disse 24 instrumenter. Så vi starter lige med at tage udgangspunkt i det her. Fordi hvis vi nu købte her, eller havde købt i lukke aktionen fredag, hvad havde det så egentlig kostet os? Og vi forestiller os, at vi køber et af hver af instrumenterne. 49.454,68. Det var så, hvad vi skulle have betalt for at besidde en aktie af AP Møller, Carlsberg, Coloplast, Danske osv. dernedad. Hvis vi nu går tilbage til den 31. august 2007, hvad skulle vi så egentlig have betalt for det samme? Ja, så kan vi jo så se her, at der skulle vi altså have sluppet 82.511 kroner, og de havde så i dag været knap 50.000 kroner værd. Jeg ved godt, at undervejs har der været noget udbyttebetaling. Det er så ikke dem alle, der udbetaler udbyttet, men spørgsmålet er, om det så havde kompenseret for det tab på et par og 30.000 kroner. Okay, fik det her jeg til at tænke lidt, men så lad dog kokken løfte på låget og vise jer et anderledes eksempel. Der var jo alene tale om et tænkt eksempel, og vi bliver jo immervæk snydt lidt i og med. AP Møller aktien jo kostede 71.500 kroner, og faktisk for det her beløb kunne man jo stort set købe en af hver af de andre. Så det var jo lidt en illusion og et misvisende billede. Så vi gør simpelthen det nu, at vi vælger at investere 71.500 kroner i hvert af de 22 large cap instrumenter. Og det betyder jo så, at for de 71.500 kroner vil vi kunne indkøbe 120,37 styks af Carl B. aktien til kurs 594. Se bort fra det der med decimalerne her. Husk, der er alene tale om et eksempel. Og går vi videre, så kan vi se Coloplast B-aktien. Det ville have givet os 137,765 styks, så det runder vi op til 138. Og så fremdeles, altså vi investerer 71.500 styks i hver enkelt af de 22 emner. Og går vi lige ned og kigger på smertensbarnet Vestas, jamen så kan vi se, at vi var landet med 193 styks.
fordi kursen på det tidspunkt hed 370, og havde vi købt og holdt, jamen øv for en leg, så havde vi tabt 65.839,91 kroner. Det er immervæk noget af et tab, men det opvejes jo til fulde af, at vi så har tjent knap 1.500.000 kroner på Novo B-aktien. Og havde vi investeret på denne her måde, jamen så bliver billedet jo lige pludselig lidt anderledes, fordi så ligger vi inde med et urealiseret tab på 10,566%. Og OMX, den var jo stort set flad, den er en lille smule nede i det røde felt, det vil sige, den er en lille bitte bitte, en lille my, 1,1% under indkøbstidspunktet, som jo var den 31.8.2007. Vi har købskurserne herude på instrumenterne, vi har afkastet her, og så kan vi jo se, at der er 7 instrumenter, som er i plus, og de 7, de har jo så genereret så stort et afkast, at de andre 15 styks, de har kunnet gå i minus, og vi er kun nede med 10,566%. Så det her med procenter og renter og lignende, det skal man være lidt påpasselig med, fordi vi køber jo nok ikke alle sammen vores aktier den samme dag og til den samme kurs, lige så vel som vi jo nok heller ikke sælger på samme tidspunkt. Vi kunne jo lige slutte af med at tage det her smertens barn, Vestas, som jo i den grad har outperformet stort set alt andet, minus Rockwool og NKT og ja, Jyske Bank og DS Norden og ja, HOSA. Men det her, det var jo så køb og hold strategien, og ja, frem og tilbage kan være lige langt. Men vi går lige til et lidt anderledes eksempel. Og det har vi så her. Nu er vi så inde i den del, der hedder pengedelen af de tre P'er, penge, plan, psyke. Og det her, det er bare lige for at illustrere lidt, at det er jo ikke helt ligegyldigt, hvor man køber og til hvad kurs man køber. Med udgangspunkt i Vestas-aktien, som jo kostede 370 kroner, så har vi så her 6 investorer, ABC, DEF. De køber på lidt forskellige tidspunkter, de køber kun ét styk. Og investor A, som havde købt til 370 kroner, vil med en kurs nu på 29,29, ligge inde med et urealiseret tab på 92%. Investor B, der er 70 kroner i forskel, men der er faktisk kun knap 2% i forskel på det urealiserede tab. Så har vi C'eren, køber et styks til 200 kroner, har 85%, så prøv at lægge mærke til her, der er ikke så stor forskel på denne her gruppe, ja faktisk helt over til denne her gruppe. Men der er knasmer en forskel på kursen. Her er det 100, og her er det 370. Så har vi lige 50 og 30 med. Men det her, det er jo så i virkeligheden til en lidt anden video. Og inde under IFTAs pengedel. Men gik vi lige ned i procenterne her, så kan vi jo så se her med, hvis man har haft 10% i tab, hvor meget der så skal til, før vi er tilbage på en break-even. Det her, det er så, vi forestiller os, vi har 100.000. Har vi 25% i tab, så, jamen, så skal der en stigning på 33% til. Har vi 90% i tab, jamen, så skal der en stigning på 900% til. Har vi 95% i tab, der er kun en forskel på 5% her. Men hovsa her, så skal der lige pludselig 1.900% til. Men dette var så alt fra Seyort over and out.